så fik jeg den gamle returbog, jeg var efter. Jeg havde så på fornemmelsen at komme her i aften, så jeg flyttede position for et andet sted. Han ligger dernede. Jeg tror, han var gået ret meget tilbage. Jeg synes, jeg kunne se bagsporser på ham. Jeg var slet ikke i tvivl, da han kom frem, da jeg kunne se kroppen. Så det var dejligt. Og der er tid nu, så jeg kan måske nå en til et andet sted. Nu skød en buk her for en halv times tid siden, et andet sted. Så kørte jeg tilbage, hvor jeg sad og skød ræven tidligere i dag. Og da jeg kom frem, der kunne jeg se, der gik et meget, meget stort dyr sammen med en ro. Så jeg var lidt heldig. Det var så den anden returbuk, jeg var efter. Så to bukke på en aften og en ræv, det kan vist ikke være meget dårligere. Måske ikke meget bedre.